Hej haven, mit navn er Svante. I dag der skal vi have luet noget ukrudt. Vi skal ordne nogle kanter. Og så venter jeg også på en pakke. Velkommen til Longmore Estate. Lad os se at komme i gang. Jeg er godt klar over, at det her ikke er en side, jeg har vist så meget på kanalen på det seneste. Men for dem, der kender mig, så er jeg jo en kæmpe nørd. Og derfor så har jeg også valgt, at nu er det på tide, at jeg får opdateret grafikkortet i min computer. Så skal vi prøve at få taget et kig på det. Det grafikkort, jeg har nu, det er et Nvidia GTX 1060. Så derfor så skal jeg lige have lavet noget driver delete af alt det. Have den pillet ud, og så have det her nye AMD Radeon RX, nu er det lidt med at huske navnet, RX 99 XT. Så det er noget af en opgradering, jeg har fået på den side. Lad os prøve at tage et kig på det. Nu er det her ikke ment som sådan en totalt udførlig guide, men jeg har fået hentet DDU, altså Display Driver Uninstaller. Jeg har fået genstartet computeren i fejlsikker tilstand, og så har jeg 3 muligheder her med, at jeg vil gerne fjerne og lukke ned, fordi det er for installation af et nyt grafikkort. Det vil sige, at jeg får fjernet alle mine Nvidia driver, og så er den klar til det nye AMD grafikkort. Så nu prøver vi. Sådan der, så har jeg altså et styks gammelt grafikkort pillet ud. Det helt store problem med det grafikkort er egentlig, at blæseren her er stoppet med at fungere af en eller anden årsag. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har prøvet at få den til at køre igen, men det har jeg ikke kunnet lade sig gøre, så derfor så kan jeg godt mærke nu, at der er nogle spil, hvor det simpelthen overopheder. Lad os prøve at få sat det andet grafikkort i. Lad os se, hvad der sker, når jeg trykker på power-knappen nu. Der er i hvert fald et eller andet, der tænder op. Jeg havde ikke lige taget højde for, at det her nye grafikkort er væsentligt længere end det gamle. Så det var lige med at få den lirket rigtigt ind. Det lyder til at være nogle blæser, der kører. Jeg er meget spændt på at se, hvad der sker.
Der er gang i en eller anden skærm. Der er gang i et eller andet, og der er signal i et eller andet. Jeg tror lige, at nogle dobbelt skal opdateres, og så skal det hele nok gå. Så jeg tænker bare, at det vil jeg hygge mig med, og så ses vi ude i haven. Hej, Sønde fra redigeringen her. Hvis det ser mærkeligt ud, så er det fordi, at jeg lige kører det her vlogger-style, og det er mit setup lige nu slet ikke til. Men jeg kunne se, at jeg havde aldrig fået filmet en afslutning, så det vil jeg hurtigt gøre her. Tak fordi du har set med. Hvis du kan lide den her video, jamen så smid et like. Har du spørgsmål eller kommentarer, jamen så følg med stadig ned i kommentarfeltet, så svarer jeg efter bedste evne. Og hvis du kunne tænke dig at se mere, jamen så abonner. Tilbage det har jeg kun at sige. Pas på dig selv.